Hej sammen og velkommen til endnu en video på kanalen. I dag spiller vi Helldivers. Ja, så vi hører i baggrunden. Er det ikke kun mig? Det er også min ven Sylvester, som er en del bedre end mig til det her spil. Så... Cirka der er vi så høj level. Ja, og ja, vi skal bare smadre automatons. Så. Okay, Niels. ja, vi har alle sammen samme hjelm på, det er fucking glad. Ja, det er virkelig sejt. Let's go. Så er det bare spændende, om vi må lande. Ja, Ja, det må vi godt. Oh shit, der er allerede en base deromme bag bjerget. Lad os lige passe på, ikke? Ja. Så lad os få spawnet vores ting her. Freezer kanon. Nice. Du har skudt bagfra. Nå, ja, har den. Nej, Niels, du skal tage den med din nye quasar. Tag den med din quasar. Nej. Nå, vent. Det er bare fordi, der er en base. Nej, jeg leder efter baserne. Hvad mener I, hvornår kommer de? Det er Der blev kaldt for dropships. Nå. Okay, jeg bokker lidt. Kun en lille smule. Hakker bare en lille smule. Jeg bliver nok med lige. Get out. Oh, for satan. Hey, der. Skyd. Motorerne. Ikke bare på dem, på motorerne. Boom. Ja, vi skal lige aftale, hvem vi skyder mod. Ja, så. Let's go. Det var en. Der er også en dernede. Vent, se der det der tårn der. Der er det der tårn. Vi skal lige have flækket det. Nå, jeg skulle da. Har du barrage? Ja, det har jeg. Shit, jeg har fået øje på en lille fabricator. Kom vi ned til det sted? Okay. Nice. Yes. Jeg tager den der. Død. Jeg kan løbe over til byen, okay? Jeg løber over til byen. Jeg skal nok tage byen. Jeg har en til barrage, så jeg kan bare kaste den. Kan I Jeg kaster resupplies til jer. Jeg kaster resupplies. Ja, tak. Let's go. Jeg er lige perfekt til det. Tak, guys. Holy shit. Du tog lige præcis den supply pack, jeg skulle tage. Wow, shit. Fuck for det. Jeg blev bare sendt til morgen der. Oh shit, ja, vi skal gøre det nu. Tømmer, ja. Okay, jeg har terminal, okay? Ja. Du skal dræbe dem. Der er en fucking tank. Holy shit, ja. Hold dem tilbage. Wow. Der var jeg klar på. I have my faith in you to keep me safe. Bum, fik den. Godt lavet. Nu har vi kun de der herovre. Så vi bare taget alting. Så kan vi have et perfect run. Wow, shit. Hvad fanden dræbte mig? Jeg faldt ned i en container. Jeg har den her heroppe, Gustav. Ja, jeg kommer ned. Godt. Jeg ser lige om der er... Oh, shit. Okay, jeg har det. Ja, jeg har det. Det er fint nok. Der er kun en. Jamen, Yes. yes. Tilbage. Boom! Perfect run, siger jeg. Nej. Der lå en landmine, bro. Jeg døde ikke engang til en fucking robot, altså. Jeg extracter, okay? Ja, det gør du bare. Hvis vi alle sammen extracter, så har vi fået perfect run, er det ikke fedt? Jo, lige udover at vi selvfølgelig er døde. Vi er døde? Ja, vi er døde mere end en gang, så. Nå ja, ikke perfect i den sense, men vi kan godt få sådan, du ved, you know, perfect, perfect, du ved. Ja, jeg ved, hvad du mener. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, det der. Det gør mig så sur, det der. Bro, jeg havde 4 stemmer tilbage. Jamen, det var ikke engang fordi,
Kommer der bot drops nu? Nej, det er bare nede den anden dernede til dig. Jeg hjælper Ja. heroppe fra. Ja, hvis du bare kan tage dem, så trykker jeg kun ind. Ja, nu er der Der det er på. bare dropships. Niels, tag den. Hvor er den? Der. Oh my days. Oh my days. Lige oven i mig. Fuck. Vent, hvad? Holy. Oh my god. Hvor kom de fra? Nå det er rigtigt, den der. Ja, reinforce, ja godt. Fordi jeg kan kaste en thermite på den, så dør den. Nice. Hvad er det? Hvad skal jeg lige for det der skov der? Shit. Oh my god. Men jeg kaster en thermite på den. Bare rolig. Fuck. Shit. Adios. Du burde ramme. Yes, jeg har den. De behøver ikke gøre noget. Jeg burde tage den. Shit. Den tank var lige ved at dræbe mig der. Nej, hvor fuck er tanken? Jeg døde af Brulle. Nej, ikke Brulle, jeg synes. Men hvordan er den stadig i live? Hvordan er den stadig i live? Hvor er tanken? Den er stadig i live, åbenbart. Jamen, hvor er den? Man skal ramme den bagpå. Jeg fik den. Godt lavet. Man skal ramme den sådan bagpå. Det har de der AA-batterier bagpå. Det har den der anden kanon også, der sådan står stille. Ja. 30 sekunder, og så kan vi ikke have mere extractions. Holy shit, der er sådan en irriterende. Der er stor. Hvad er det for en? Jeg har den. Jeg har den ikke. Jeg har misset den. Hvor er den? Den er deroppe. Kan du se det røde lys? Nej, Jeg har den. Jeg kan ikke markere den. Jeg kan ikke markere den, fordi Jeg har ikke nogen... jeg har ikke nogen freezer cannon. Niels, du har den, Niels. Det er op til Nej, dig. den er overheated. Skat. Jeg har den, drenge. Jeg har den. Yes. Ja! Jo, der er sådan en fyr der. Der er sådan en fyr. Skat. Okay, vi er lidt fucked her. Holy fuck. Holy. Altså, Shit. 10 sekunder, bare 10 sekunder. Vi løber. Der er snist, eller der er ikke snist, der er sandstorm. Ja, den kommer nu. Vi skal bare væk. Vi skal bare hjem. Drenge, vi skal bare hjem. Brug jeres sidste stemme, hvis I kan. Brug jeres sidste stemme. Jeg har 4. Så brug den. Let's go. Oh my Sådan. god, man kan bare ikke se noget. Nej. Oh my god. Jeg kan ikke engang... Altså, det var sandkorn. Det var altså skibet Sigma, det der. Jamen, jeg har ikke været andet enig. Det var sgu lidt Ohio. Sådan, gutter. Ja, tak, mand. Godt spillet alle Det sammen. burde være en perfekt en der. Det burde være perfekt. Let's go. Ja, vi klarede den på 12 minutter. Ja. Kom nu lidt. Nice. Og det er plus 100%. 800 XP, got it. Let's outstanding Patriots. Let's go. Ja, tak. Sådan, Kom drenge. nu lidt. Okay, nu siger jeg lige noget, ikke? Jeg synes, at vi skal tage Let's Go Level Up. Jeg synes, at Nej, vi skal jeg tage lever ikke op. den der mordermission til sidst. Der er 2 af dem, tror jeg. Nej, der er kun en tilbage. Er der kun Svær. en mission tilbage? er Nej, 2. jeg siger mordermission, altså... Den. Jo, jeg Jeg nemlig. siger, det er den der, hvor man bare er i sådan en lille zone og dræber dem. Ja. Det er så fedt. That... Vi er opdaget. Glem det. Skyndes. Er der nogen, der kan få deres Crazer Cannon ned hurtigt? Jeg skynder mig. 3 sekunder. Der kommer bot drops nu. Jeg har. Bare ikke se nogen der. Der. Hold da kæft. Nej, jeg så dem. Venlig, jeg kan ikke tage min fucking... Jeg kan ikke tage min... Den er spawnet deroppe. Den er bare i luften. Men hvor var du til? Ja, Der. sådan. Oh my god, dreng, jeg har måske kommet til at tage en forkert gun til der. Holy Jamen. shit. Jeg synes, jeg bare blive reddet væk. Hvor er en tank? Oh shit! Fuck! Shit, man, dreng, pas på. Jeg løber ind. Jeg løber. Jeg kaster den her på. Jeg har en thermite. Jeg skulle da.
Der er lige shield generator pack. Hvor er Den det? dør nu. Så er det. Jeg er død. Ja, den pause der. Det er også steneren. Oh shit. Yeah, I might have done something not good. I took the diligence. It's very bad at killing automatons. May I have some gun? May I have your guns? Can you guys, when you die, drop guns to me? Shit. Men i Sylvester, når du dør, ikke? Ja. Må jeg så få den der crossbow der, for jeg har sådan min diligence, den er forfærdelig. Sorry. Absolut kvalmeværdig. Jeg kan helt bare ligge her. What? Nej, Hvad ham var på det? jorden. Hvad var det? Nej, jeg gjorde det. Så har I også været døde. I lå lige ved siden af mig. Du her med en pause der. Hvad- Vil du tage hvad- hans gun? Pille? Nej, jeg tror Nå, jeg skulle da fedt, mand. Ej. Ja, tag min gå, så tag den. Ja, jeg fik den. Let's go. Okay. Tak. Er det min Quasar Cannon, der ligger her? Ja. Godt, gutterne. Vi rykker ind. Yes. Move. Go, go, go. No. Oh shit, Oh my god. Let's go. Jeg kaster halvtons. Ja. Wow, shit. Jeg fik... for satan, sorry, formand. Løb, Niels. Løb. Ej. Afsted. For satan. Nå, det her. Det er det, vi gør. Så. Pas på. Nej. Damn. Der slipper vi lidt højt. Fuck. Jeg fik den. Jeg får også den her. Oh my god, crossbowen er fucking overpowered. Oh my god. Det er crazy. Crossbowen er lidt crazy. Den har også 8 magasiner. Go. Så spørgsmålet, kan man hvis... Helvogn. Skal jeg sende helvogn ned? Nej, det behøver du ikke. Okay. Jo, det skal du faktisk. Okay, nice. Det er en del af missionen. Bum, fik den. Okay. Jeg laver lige hurtigt, når der er rigtigt. Det ser jeg ikke gøre, når der er helvogn. Ja. Hvad? Nej, hvad? To helvogns. Vent lige hvad? Vi har fået 2, men synes vi kan, om vi kan gøre det på 2. Oh my god, vent lige hvad? Vent. Oh my god! No way. Nej, vent, ej, den spawnede kun 1. Ej. Ej, altså ikke det der storm nu. Jason. Oh shit. Helvede. Shit. Okay, der var en. Hvor mange skud er også den her crossbow? Næsten 8? Pas på, der er en fucking tank. Ja, jeg fik den. Nice. Oh my days, gutter. Hvad er det her? Fuck, man. Hvad er det her? Drag out. Sådan. Nu stopper det her lort, seriøst. Holy shit. Hvis den neutralize den der kan. Der er et af de der øjer der. Let's go, fik det. Han er nyt til caller, hvis det er. Der er min. Skat. Fuck. Jeg vil have... Nej, det var... Ja, det findes exploding crossbow. Nice. Hvad så den? Tak, bro. Skal jeg se, om jeg kan lande derinde? Jeg døde. Jeg har det, Gulle. Jeg har det. Igen. Ryk jer nu, mand. Det var ikke det. Shit. Der er et dropship. Ja, jeg kan ikke skyde dem. Der er helt... De dropper den lige om på mig. Oh my days, det kan ikke være ikke det. Yep. Holy fuck. Alright. I'm Connor, lad mig være med at ringe. Ja. Fuck er det? Oh shit. Oh my days, jeg er så cooked. Jeg er... Hej den. Ja, Niels, hold mig. Oh my god, du har slide-glitchen. Det er flot, idiot. But I said, oh shit.
What? Okay. Lad os bare extract, boys. Vi skal herned, fordi der Skal vi gå til det er... der? Oh my days. Oh my days. Skal derop. Jeg skal fucking droppe det der lort. Oh shit. Der er en fucking tank. Selvfølgelig er der en tank. Oh shit. Selvfølgelig er der en tank. Selvfølgelig er der fucking... Nej, lad være. Jeg er oven på en tank, boys. Jeg er oven på en tank. Du er oven på en fucking tank. Jeg er oven på en tank. Jeg er også oven på. Let's go! Jeg lever. Åh nej, jeg dør. Åh, satan. Jeg dør. Tagging map. Northwest, 100 meters. Løber. Ja, vi bliver nødt til at extract, boys. Vi bliver nødt til at extract. Holy shit. Der er en kæmpe en bagved dig. Jeg har brug for resupplies, gutter. Sådan virkelig hårdt. Jeg kan ikke blive ramt af et skud. Der er gulvet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Vi bliver bare nødt til at extract. Jeg kan prøve at kaste et resupply, men vi er så langt væk fra hinanden. Jamen, er vi det? Bare gør det. Jeg kaster imod dig. Yes, Gustav. Nej. Så bare... Nå, men så er det lige meget. Lad os bare... Vi har klaret det, så... Bare smut. Skål til morgenmål. Yes, jeg fik tanken. Men gutter, her. Har I set den her? Nå, den har I lige. Ja, okay. Bro. Ja, Go. Er det den der vault der? den mangler vi egentlig. Dammit. Nej, hvad prøver du lige på der? Fuck. Mit venstre ben er ødelagt. Ja, det er klart. Min arm hedder det. Ikke ben. Mangler vi overhovedet? Øj, vent, jeg har set den. Vent. Det er Jeg ved at dø føl- her. Okay, lad mig stemme dig. Nej, stop nu. Lad mig stemme dig. Ved du hvad? Nej, så stemmer jeg dig ikke. Jeg har stemmet mig selv. Au for Sådan der, fanden. det kan- Jeg Der kommer var en se. nu. det var et liv der, Gullet. Jeg har den. I behøver ikke tage den. Jeg har den. Holy fuck, Gullet skød mig lige, så var et liv. Boom. Go. Ja, jeg gør det igen. Nej, det gør jeg ikke. Jeg gør også. Okay, extract. Vi har rent faktisk kommet til extraction point. Let's go. I thought I would never see side A. Hey, der er en hedvogn. Der er en hedvogn. Nej, stop. Jeg beder dig. Nej, stop. Please. Fuck. Det Hvor er den egentlig henne? Den er lige her, den er lige her. Det her. Nej. Fuck, shit, fuck, Gullet, det. Du skulle aldrig have svaret mig, da jeg spurgte, hvor hedebomben var. Du måske gøre det lidt inden jeg kom væk, men nej, du skød den bare lige. Det er da meningen. Nej, gutter, nu kommer der reinforcements mod jer. Gør der ikke. Jeg kommer over... Jo, jeg kan se et skud, gutter. Nej, det gør der ikke. Jeg hjælper jer, okay? Det gør der ikke. Bare Jeg tager rundt, den det gør der første, ikke. der kommer. Niels, du tager den anden. Du så tager den tredje. Jeg har ikke nogen. Jeg har sådan lige. Jeg har den der. Nej, den... Ja, okay, fint nok. Nej, nu tager det en crazer. Gutter. Oh shit. Sådan. Vi ses Der er hul. Og jeg har ikke en crazer endnu. Jamen altså, så tag den Jeg med har hen med granater, din Niels. Hvor er hulken overhovedet henne? Jeg har spydet den. Hvor er den overhovedet? Det her. Yep. Boom. Nice. Go. Oh. Hvor er der miner? Vi har lavet base med vores extraction point. Hvorfor har de gjort det? Det må Skal de jeg ikke. bare kaste den en? Skud! Infiltrate basen! Vi stopper basen, kom ind med os, bam. Go. Oh my god! No! Jeg kaster granaten Yep. ind i fabricatoren. Boom! Damn. Boom. Sådan! Two Ja, tick skal vi extractioners! Løb! Ja! Skynd dig! Gør det.
Sådan. 2 minutter. Vi kan godt holde skansen i 2 minutter. Ja, jeg går lige over og ødelægger den her herovre, for vi mangler et sted. Oh shit. Jeg har det. Det er fint nok. Yes. Holy Ja, jeg shit. kan bare skyde herfra med min fucking Quasar-kende, som er super ubroken, altså. Let's go. Nice. Take my grenade. Okay, good. Oh, yeah. Aua. Jeg reloader, som han sagde. Jeg har dropshipsene. Oh my god. Et af dem. Jeg har den selv på mig. Ja, okay, den havde jeg også. Damn. Ja, okay. Der er jeg har turreten. Han turret. Holy. Hjælper gulvet. Så er det 500 kilo. Oh shit. Ja, det er min. Let's go. Holy fuck. Åh, de døde alle sammen. Der er en hulk herovre ved mig. Jeg kommer og hjælper. Jeg tror, jeg har den. Jeg har den. First process. Der, bum. Død. Yo. Jeg kommer ind til jer og hjælper. Altså, jeg bruger for det selvfølgelig. Ja, det er ikke Nej, helt vi chiller. lige nu. Oh, holy shit, jeg fløj. Han blev lige skudt i hovedet, han blev færdig. Er det endnu en hulk? Dræb dem, dræb Ej, det er en død robotterne. De kommer og slår sig hjem. Dræb dem. Jeg går på væggen. Ja. Vi lever på væggen. Get out. Vi lever på væggen. Okay, så let's go. Oh shit, vi lever på modsatte vej af væggen. Okay, let's go. Jeg har sådan. Okay. Jeg er klar. Ja, 3, 2, 1, go. Countdown initiated. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Ja, tak. Nice. Jeg tror, jeg fik rigtig mange kills den der runde. Gustav. Hvad så? Jeg har overhalet dig i level. Ja, For første gang Spil. nogensinde. du spiller mig også. Du spiller også mere end mig. Men Sættes. vi manglede noget. Men vi manglede en factory. Oh. Ej, gutter. Det var ikke godt. Nej. Nej. I det mindste 10. Den hedder med Mills. Ja. Så kom jeg også lige op i level 36. Det er fedt. Det er fedt at se. We like to see that. We like it. De der sandstorme der, altså hvad fanden? Holy shit. Du må ikke tænke. Det var alt for den her video. Hvis du kunne lide den, like og subscribe, og vi ser jer i den næste video. Farvel.